Med al respekt, så tror jeg altså ikke, det er en mission for det svage køn. Jeg skulle lige på en gang, ikke? Ja, det var altså mig, som var ved til at starte den her idé. Ja, det siger jeg da også. Hvad er det til bilen? cykelposer, isposer og proviant. Hvad skal jeg ellers bruge? Så er der serveret. What the fuck? Ah, nej. Hun bor en time herfra. Det er det, hun gør. Men er det ikke sådan set? Er det ikke København? Ja! Hvorfor er du stadig sjov? Fordi du ikke kan huske dine replikker! Jeg forstår ikke, at president er kom. God damn it. Hey! How are you doing? Okay. Ja! Lad os nu på gearstein.